Jeg sidder her i Spanien, har lige lavet nytårsmenuen til den 31.12. Hey! Den her pølse smager helt vildt godt. Nej, Charlie, du må ikke tage den. Den skal ristes og ovenpå papirerne. Det er så fedt. Ikke, Charlie? Okay, kan vi gøre det forfra? Kan du bare gemme pølsen lidt? Sidder her i Spanien. Chorizo-pølse. Har lige lavet nytårsmenuen til den 31.12. i år. Det her, det skal oven på Scambis Gascogne. Om igen. Sidder her i Spanien, 25 grader, har lige lavet nytårsmenu til i år. Pølsen her er den lokale op for vores egen. Hvis den bliver ristet sammen med lidt hvidløg og kommer oven på Scambi Gascogne. Det er så lækkert. Helt vildt lækkert. Så jeg tager nogle af dem her med hjem. Nytårsmenuen, hvad består den af? I år, der består den af 4 retter. Første ret, det er laks teriyaki. Så skal jeg Scambi Gascogne. Så skal jeg kalvefilet florentine. Og chokoladeroulade med vaniljeis og jordbærkolis til dessert.